Turisterne foretrækker ofte en kort storbyferie i København frem for en uge i sommerhus eller på camping herude i provinsen. Men det vil en familie fra Faxe lave om på. De har omdannet deres gamle slægtsgård til et feriested for byfolket, og det trækker byboere til. Legepladsen i København er skiftet ud med ridebane og hest i Faxe for familien Dichmann. Jeg vil næsten sige, at min datter er næsten lidt bange for dyr til daglig, så det var jo sådan en måde ligesom at prøve at møde dyrene lidt tættere på. Når man er 4 år og ikke vant til dyr, er de ret spændende. Hvad for nogle dyr har vi mødt? Kaninerne. Kaninerne? Ja, hvad har du givet dem at spise? Æble. Okay, hvad for nogle dyr har du mere mødt? Hønerne. Kjærsgaardgård er en slægtsgård. Der har været familien Larsens hjem siden 1916, og gården har haft mange forskellige funktioner, lige fra kvægdrift til svineproduktion, og i dag som feriested. Noget, der falder i god jord hos den tidligere landmand. Det er noget helt andet. Du har en frihed, og jeg kan godt lide at tale med mennesker, og det smager hyggeligt. Selvom arbejdsopgaverne har ændret sig for landmandsfamilien, er det stadig et familieforetagende, hvor både hustru og børn hjælper til. Det er meget med lige at forklare dem, der ikke er vant til at omgås dyr, hvordan vi gør det. Og så er de med ude, hvis vi er ude at fodre og give halm og sådan nogle ting. Og så vise dem, hvordan det er, vi passer dyrene. Selvom børnene hjælper til i dag, er det helt store spørgsmål. Hvad skal der ske med slægtsgården, når det bliver tid til at skifte generation? Vi har snakket lidt om, hvordan vi skal gøre, når vi kommer længere frem. Om børnene skal overtage, eller de har mulighed for det, eller den skal sælges. Det ved vi ikke. Børnene er stadig i tænkeboks. Jeg ved det ikke helt endnu. Jeg har ikke lyst til at flytte herfra, men det er altså meget tidligt op og meget sent i seng hver dag. Fra dem, der er vant til landmandslivet, og tilbage til dem, hvor det hele stadig er nyt, så bliver de mere og mere dus med dyrene. Det er jo dejligt, at de kommer lidt tættere på dyrene, og de tør lidt mere hver dag, når de kommer sammen med dyrene. Ikke? Der er både nogle geder og nogle heste her, og der er også nogle hunde, som vi også har været lidt bange for, som vi også kommer tættere og tættere på. Så det er meget positivt.